sammen, og velkommen til den her video. Okay, hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi have noget meget anderledes, som vi har gjort. Vi skal ikke tegne. Vi skal ud til blod og ødelæggelse. Altså, hvis I er små børn derude, og I bliver lidt bange for det her, så bare se. Vi skal bare reparere den her. Squishy, squishy, squishy. Jeg ved godt, sådan skal man ikke gøre, men bare lige for at være lidt sjov. Okay, så vi skal starte med den her. Nej, udråbstegn. Det er ikke farligt, bare roligt. Nå, vi ser mine negle. Og de er flotte. Ja, jeg tager dem på skole i morgen. Ja. Hende, der har den her, og den er gået i stykker, hedder Kaja, og hun bliver lige nævnt i min video her. Agnes, du bliver også lige nævnt, så vil jeg være rigtig sød imod dig. Og jeg synes bare, det ville være rart, så hun ikke lige blive snydt. Så Agnes, sig hej til kameraet. Hej! Okay, hun er her ikke lige. Hun er hjemme hos sig selv, men så har jeg fået lov til at få denne her skønne squishy med hjem. For jeg skal reparere med kemikalier. Nej, jeg skal bare lige med det sammen. Så skal vi høre videre i videoen. Jeg siger lige en joke. Okay, men lige like, subscribe. Ja, alle de der små længere kanskere. Og det vil gøre mig super glad, hvis I likede, fordi tryk lige dermed på abonner-knappen. Det er helt gratis. Så hvorfor så ikke gøre det? Så vi kan i hvert fald gøre mig rigtig glad. Og lad os bare have videre i videoen. Men inden vi lige gør det, så vil jeg gerne lige lave en joke. Hvis en ene pind til en anden pind i den natskur. Fordi 10 sekunder. 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, 0. Den siger, jeg kan ikke se en pind. Så hvis en ene pind til den anden pind i den natskur. Den sagde nemlig, jeg kan ikke se en pind. Og så sagde den, jeg kan ikke se en pind. Ha, ha. Ja, det var ikke en særlig god joke. Lad os have videre i videoen. Jeg vil lige tage intro. Hvor er det? Zoom. Okay, hej alle sammen. Velkommen til den her video. Okay, vi er videre i videoen. Har vi denne her underlig grimme sag. Den er ikke grim, kan jeg bare roligt. Heller nogle andre. Den er luttet. Hvordan skal de gøre det her? Ja, det her bliver svært. Tag lige. Se, altså, hvordan gør man det her? Prøv de bukserne. Det er svært at gøre med de her lange negle. Jeg gør lige hurtigt sådan her. Okay, nu har jeg lige gjort det en lille smule herom. Jeg kan se lidt der. Så jeg gør det sådan her bag kameraet. De bliver ikke snydt. Bare rolig. Ej, shit. Undskyld mig seriøst. Så fast. Så fast! Vil I høre nu? Jeg havde fødselsdag. Hvor mange dage var det sådan? 3 dage siden havde jeg fødselsdag. Den 5. april, jeg blev 8, så lige nu er jeg faktisk 8. Så jeg må hellere lige sige tillykke med fødselsdagen. Skriv noget i kommentaren, det vil gøre mig super glad. Ej, hvorfor føles det varmt? Jeg skal lige kunne føle det her.
Kan I se det her er sjovt? Øj, der var pletten på væggen. Og ja, jeg hedder Etta, og jeg er en pige. 8 år gammel. Ej, det her duer jo ikke. Det er lort. Det er værd lort. Sådan. Okay, det bliver et åsyn. Nu lukker vi. Ej, vi kan jo ikke se den. Hvad er det for noget? Her, vi den. Jeg vil ønske, I måtte se mit ansigt. Bag det smukke kamera, der er en voldergræn pige. Ej, grim. Den jeg reparerer den her. Det er mere tortur. The baby like a crow. Okay, jeg gør det lige bag kameraet på det, fordi det her. Ej, nej. Åh, det her bliver så synd. Og det skal altså lige vise, at jeg har aldrig prøvet det her før. Det er bare det videre. Ja, der sidder derude og venter på, at jeg har lavet en video. Og undskyld, jeg ikke har filmet i rigtig mange dage. Men det er simpelthen fordi, der er lige mange ting, der... Ej, er det neglelak, jeg lige får på? Det fik så bagefter. Så der har lige været mange ting. Så tænker de, Etta, du er jo dårlig YouTube. Men det må I gerne derude synes. Hvis der er nogen, der skriver noget i den lortekommentar, som jeg aldrig læser. Bare roligt, jeg læser den. Så skal I bare lige vide. Synes ikke, I er lort. Synes jeg virkelig ikke. I er ikke lort. I er gode, som I er. Skal vi have en joke op? Igen, hvis I har lyst. Okay, jeg skal... Fuck. Ej, fuck. Så fast på min tommeltot. Ej, fuck. Shit. Oh my goodness. Shit. Nej. Prøv at se nu. Ej, det fikser jeg senere. Okay, lad os komme videre i den her video. Nej. Ej, er der allerede kun gået 9 minutter? Og ja, jeg siger til her i videoen, hvor lang tid der er gået. Nu er der i hvert fald gået 9 minutter.
Okay, ej, jeg kommer over til at skuffe Kaja sammen. Oh my goodness. Sådan, nej. Ej, fuck it, det jeg laver. Jeg tror, det vigtigste er bare, at jeg får repareret den sådan set. Kaja, du må virkelig undskylde, hvis jeg, nej. Hvis jeg havde ødelagt den, så må du give mig en lussing lige i ansigtet. Det må du. Har mit ord. Måske går det bedre, så kan du give mig en. Eish. Hvorfor løber mine øjne i vand? Jeg graver i. Jeg kan ikke det her. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Så. Alle sammen, I skal ikke ud her og graver bag kameraet, seriøst. Jeg graver. Men jeg gør det stadig for jer. Jeg giver ikke op. Men jeg gør det her for jer. Jeg græder helt. Jeg græder endelig. Ej, hvad er det, jeg har sat mig ud i? Nej, Kaja. Prøv at se det her. Ej, Kaja, du må virkelig undskylde, hvis det er, at jeg har ødelagt den. Det er du virkelig altså dybt inde i. Jeg svæver. Jeg er så ked af det. Jeg er så ked af det, Kaja. Der er gået 13 minutter. Altså, næsten. Ja, nu er der gået næsten et kvarter. Jeg tror faktisk bare, at vi lader den hænge her. Ej, så skal den negles fast. Jeg skal lige give den et klistermærke, for at vi har repareret den. Bare roligt, Kaja, det kommer ikke lige lidt. Det er ikke sådan et kæmpe et. Ej, jeg skal lige have det her. Det får jeg senere. Ej, for jer. Jeg kan lige få en. Peace. Oh my goodness. Ej, ligger de ikke heroppe? Nu de ligger heroppe. Der. Ups. Okay. Her har vi fået en lyseblå star. Og så har vi fået en lyserød.
Så tænker jeg, vi tager... Og så har vi en... der er ikke noget mere. Tænker vi lige tager en lille en, og jeg tænker, vi har fået en lyserød. Fordi det vil passe. Det er de her. Altså, måske bliver det ikke lige så spændende, og jeg er derude med de her Elsa klistermærker, men jeg har ikke andre. Så skal vi have pakket den i shoe. Det er godt så. Hvad for en skal vi vælge? Ej. Vi vælger det som en lille bitte nuttegej. En lille snifnuk. Ej, nu tabte jeg den. Hops. Ej, det er svært med de her fingre. Ej, nej. Sætter vi den lige der. Så har vi lavet den. Nu må virkelig en skildkage, hvis jeg har udlagt den. Nu må du virkelig. Og tænker, vi stopper den her. Det er en dejlig video, han jer med. Okay, hvis det ikke var sjovt. Okay, skal jeg lige vise noget Lego frem, mens de sidste sekunder går? Kan jeg lige gøre. Hvad skal vi da vælge? Ej, jeg ved ikke, hvad vi skal vælge. Jeg tror så bare, vi slutter den her.